Øvelse i at holde rummet for smerten med mild bevidsthed. Hej. Lad dig selv lande et øjeblik. Du behøver ikke at gøre noget rigtigt. Der er ikke noget, du skal præstere. Du må bare være her, lige nu, som du er. Mærk kroppen, som den ligger. Mærk vægten mod underlaget. Mærk, at du bliver holdt. Træk vejret blidt. Ikke dybt, ikke kraftigt, bare nænsomt. Som om du kærtegner kroppen indenfra med hver indånding. Og lad hver udånding være et lille slip af spænding, af kontrol, af alt det, du ikke behøver at bære lige nu. Sig stille til dig selv. Jeg må gerne være her. Kroppen må gerne føles, som den føles. Lad nu din opmærksomhed flyde mod det sted, hvor du mærker smerte. Ikke for at fikse det. Ikke for at forstå det. Bare for at være der, sammen med det. Forestil dig, at du ånder ind blødhed, og at du ånder ud kampen imod. Indånd kærlighed, udånd kontrol. Læg eventuelt en hånd på det sted, hvor du mærker smerte, eller bare tæt på. Lad hånden være som et varmt, trygt nærvær, som en stille besked til kroppen. Jeg er her, sammen med dig. Prøv at se smerten som en del af dig, der kalder på omsorg. Måske som et lille barn, et dyr, eller en del af dig, der længes efter tryghed. Sig til den, jeg ser dig. Jeg ved, du prøver at beskytte mig. Jeg er her nu. Lad nu din opmærksomhed flyde til hjertet. Mærk hjertet banke. Forestil dig, at hjertet sender varme og lys ned mod det område, der gør ondt. Som solstråler, der møder et mørkt sted med blid, tålmodig kærlighed. Sig stille indeni. Jeg tillader kærligheden at være her, også i det, der gør ondt. Mærk, hvordan det føles, når du ikke kæmper imod. Når du bare er kærlig til stede
med dig selv. Lad nu opmærksomheden bevæge sig ud i hele kroppen. Mærk, at du bliver holdt af underlaget. At rummet omkring dig passer på dig. At du er tryg nok lige nu. Afslut stille med ordene: Jeg er her. Jeg er tryg nok lige nu. Jeg er kærlig mod mig selv. Bliv her, så længe du har brug for. Bare hvil i den mildhed, du selv har skabt. Alt er vel. Alt får lov at være, som det er.